hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Uanset hvad det er, så er jeg fast besluttet på, at jeg skal have en pause. Og så måtte man se, hvad fremtiden bringer. Men på det tidspunkt havde jeg brug for et afbræk for alt. Så jeg tog chancen at rykke til Herfølge og var egentlig i tvivl om jeg var god nok. Men fandt ret hurtigt ud af, at det var jeg egentlig. Lauke Gyldstorff, 16 år, midtstopper, Brøndby U17. Jamen Lauke, velkommen i klubhuset. Jo tak. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Så lad os starte med begyndelsen, så langt tilbage du kan huske. Hvor du voksede op hen? Jamen, jeg voksede op i en lille by, som hedder Dalby, og startede også dernede med at spille fodbold, allerede da jeg var 3-4 år, tror jeg. Med min mor som træner og far som træner på mit storebrors hold, som også spillede dernede på det tidspunkt. Og spillede egentlig der, til jeg var 10 år, og så rykkede jeg til Køge, og spillede det der kun et års tid. For jeg savnede lidt det hyggelige ved fodbolden, og ikke så meget seriøst, men bare man kunne gå ud og have det sjovt. Så rykker du tilbage til Dalby? Ja, så rykker jeg tilbage til Dalby, og spillede kun der et halvt år, indtil jeg fandt ud af, at fodbold det var vejen, jeg gerne ville gå. Så jeg tog chancen at rykke til Herfølge, og var egentlig i tvivl om jeg var god nok, men fandt ret hurtigt ud af, at det var jeg egentlig. Fordi jeg var direkte ind på holdet og spillede der kun lidt over et halvt år, før jeg blev hentet til Nordsjælland. Ja, I havde et godt hold der i Herfølge, var det godt? Ja, vi havde en rimelig stærk overgang. Jeg var også med i samme række, som Brøndby også var. Så du blev matchet på højeste niveau der. Men hvordan var de der år, hvor du skulle finde balancen mellem hygge og at du virkelig gerne ville give det også chancen? Jamen altså, der var mange overvejelser, der gik igennem omkring, at jeg følte, at jeg ville lidt begge ting. Så det var bare lidt, hvad jeg ville helst. Og jeg fandt ud af, at det med hygge, og det kan man egentlig også, samtidig med, at det er seriøst. Bare ikke på samme plan, men der er stadig plads til det. Ja. Og så blev du så headhunted til Nordsjælland. Du spiller jo midtstopper nu. Ja. Gjorde du også det dengang? Da jeg spillede i Dalby, der spillede jeg angriber. Men da jeg var så... Der er lidt vej ned. Ja. Men da jeg så kom til Køge, så blev jeg rykket en tak ned på midtbanen. Og så da jeg så røg til at have følge det, så spillede jeg både midtbane og forsvar. Primært forsvar, som jeg egentlig var ret glad for. Ja, og så da jeg røg til Nordsjælland, der har jeg egentlig kun spillet midt og forsvar. Så Nordsjælland kiggede på dig som midtstopper? Ja. Hvad var det for nogle kvaliteter, de godt kunne lide? Ja, nu tænker jeg, når du har spillet midtbane og angriber, så er det også fordi, du kan noget med bolden. Ja. Det kan de også godt lide deroppe, jo. Jamen, altså, da jeg var mindre, var jeg faktisk en af de lidt større spillere. Med rigtig meget fart. Jeg er en okay teknik i forhold til den alder, vi nu var i på det tidspunkt. Og så kommer du til Nordsjælland. Hvad var det for et skift i miljø fra godt nok et relativt professionelt miljø og i Køge og Herfølge, som du havde prøvet med? Jeg forestiller mig, det er alligevel et skridt eller to op i FC Nordsjælland. Ja, meget. Første dag jeg var der, jeg fik ligesom et kæmpe chok, fordi at man havde mange flere ting at gøre godt med. Altså, man havde flere baner, man havde flere materialer til at lave de øvelser, man gerne ville. Man havde flere folk omkring holdet. Og det hele var bare et meget bedre setup. Og, ja. Kunne du mærke, at det rykkede noget ved din udvikling? Ja, meget. For de var hele tiden ops på, sådan der, om man havde det godt, og man kunne trives i det, man var i. Og når man trives i det, man er i, så udvikler man sig også bedre. Du har også en storebror, Andreas, ja, som spiller i FC Nordsjælland og i Superliga-truppen der nu. Mm.
Spillede han også i Nordsjælland, da du kom der til? Ja, han nåede lige at være der et halvt år, inden jeg kom der til. Så i starten brugte jeg også ham meget til ligesom at finde ud af, hvordan man egentlig gjorde i klubben, og ja, hvem man kunne snakke med. Ja. Hvordan er dit forhold til din bror? Det er jo sjovt, I har, altså, er igen på den samme vej, selvom han er målmand. Ja. Jamen, altså, mit forhold til min storebror, det er meget godt. Vi laver tit alle mulige ting sammen, som ikke sådan omhandler fodbold. For os lidt at komme væk fra den professionelle verden inden for fodbold, og få tankerne på en anden, så man ikke bliver træt og fyldt. Og hvad med forældre? Hvad har de betydet for jer og jeres udvikling? Nu sagde du, at de var trænere, da I var små. Ja, jamen altså, min far og mor, de har altid været dem, der har gjort det muligt for både mig og min bror. De har altid sagt, at det er ligegyldigt, hvilken sport vi dyrker, men også hvorhen det er i landet, jamen så vil de altid køre os. Fordi det vi brænder for, det brænder de også for. Og så spiller du i Nordsjælland i hvor lang tid? Det gjorde jeg i 2,5 år cirka. Hvor det går ret godt? Ja, hvor det går som det skal, og jeg har ikke drøftet en tanke om mit stop endnu der. Men du spiller, og du udvikler dig? Og... Ja, jeg spiller, og det hele kører bare. Og, jeg havde kun et par enkelte skader, men ellers ikke. Så hele det kørte bare, som det skulle. Men så rammer du en sommer, ja, hvor du begynder at få nogle tanker. Mm. Kan du tage os lidt mere ind i, hvad der skete op i hovedet på det der? Ja, jeg følte ligesom, at jeg tabte mig selv fuldstændig i det. Jeg følte, jeg glemte alt og alle, som var udenom mig. Og følte mig aldrig sådan glad længere, da jeg kom hjem. Jeg følte bare, at jeg følte mig helt tom-agtig. Og følte ikke, at jeg gjorde noget, jeg havde lyst til. Men snakkede ikke rigtig med nogen om det på det tidspunkt. Fordi at jeg vidste, hvor meget det betød for min storebror, min mor og min far. At jeg også spillede den sport, de rigtig godt kan lide. Så jeg blev egentlig ved lidt tid, indtil jeg fik nok og sagde, at det kan jeg ikke mere der. Det er for meget. Hvor min far og mor vælger at lytte på mig, fordi de kunne godt mærke, at okay, det er nok nu. Så en sommer kommer mine to trænere på det tidspunkt så hjem til mig og tager en snak med mig omkring, hvad man kunne gøre, for jeg ikke stoppede. Hvor jeg også bare blev nødt til at sige, at jeg tror ikke, I kan gøre noget overhovedet, uanset hvad det er, så er jeg fast besluttet på, at jeg skal have en pause. Og så måtte man se, hvad fremtiden bringer. Men på det tidspunkt havde jeg brug for et afbræk for alt. Var det ikke en svær beslutning? Jo. I forhold til, at du var så godt på vej mod jo, mod rigtig, det, rigtig, rigtig meget. Det var en af de sværeste beslutninger i mit liv, også følelsesladende. Fordi at al den tid, man ligesom har brugt på fodbolden, og det følte jeg egentlig, at jeg smed væk, efter jeg havde været stoppet i en uges tid, så havde jeg tit og tænkt over, var det rigtige, jeg egentlig gjorde, og al den tid, og jeg penge, og det, man har lagt i det er ligesom bare blevet til ingenting. Kan du huske, hvad det var, der gjorde, at du nåede derud, hvor du ikke så nogen anden udvej, end at holde en pause? Altså, hvad det var for nogle ting, fordi vi sidder jo her og laver det her, fordi du er tilbage, og det kommer, ja, vi jo, så det kommer vi jo tilbage til. Men jeg tænker, at du må have fundet ud af, hvad det var, der gjorde, at du nåede dertil. Ja, altså, jeg følte, at det med hyggen omkring ens venner, og det følte jeg ikke, jeg havde plads til overhovedet. Grundet, at jeg havde så langt til træning, og at vi trænede i så lang tid. Så jeg følte, ligesom, da jeg kom hjem, så skulle jeg spise, og så ja, ligesom næsten direkte i seng. Hvorimod i en længere periode kunne jeg bare ikke abstrahere for det, så jeg følte ligesom, ja, det hele det bare er blevet meget. Ja, og så har du en pause. Hvor lang bliver den, og hvornår begynder du ligesom at fornemme på dig selv, at du skal tilbage? Jamen, allerede efter en uge efter jeg var stoppet, bliver jeg kontaktet rigtig mange steder her i landet, blandt andet Brøndby, hvor det ligesom går op for mig, hvor jeg også bare må anerkende til mig selv, at okay, jeg er måske dygtig til sporten. Jeg har haft utrolig mange problemer med at anerkende, at jeg er god til sporten.
Så der får jeg ligesom et boost og noget, jeg ikke rigtig har følt før. Og en motivation for at gøre en masse ting. Og ikke bare sidde og sige en masse ting, men også virkelig gå ud og gøre det. Så jeg tror, der går 3-4 måneder, før jeg finder ud af, det er nu, jeg skal starte. Så vi ringer så til Brøndby og siger, at jeg er klar. Og så starter det hele endelig der. Men der var mange klubber, ja, der ringede? Det var der. Hvorfor blev det så Brøndby? Altså, du har været i Nordsjælland, og du havde mange muligheder. Hvorfor Brøndby? Jamen, jeg valgte Brøndby grundet af, at altså, jeg synes, det er en fed klub. Især omkring, at jeg føler, at de har lavet en kæmpe udvikling omkring det her masterclass. Og jeg føler virkelig, at jeg kan se mig selv være i det. Og se mig selv nå ret langt i det her. Og så grund til, at det ikke rigtig blev Nordsjælland igen, det var også blandt andet, at jeg kunne ikke starte noget, som jeg var stoppet i. Jeg følte ligesom, at jeg havde brug for at starte på en frisk og starte på noget nyt i et andet sted. Ja. Og var det så en sulten Lauge, for at bruge sådan en rigtig slidt udtryk, der kom tilbage på banen der? Det var jo slutningen af sidste sæson, du startede. Ja, ja, helt vildt. Jeg har aldrig følt mig så, altså, jeg har aldrig følt, at jeg har brug for at bevise så meget på en gang på det tidspunkt. Det var helt vildt. Det var alt. Jeg har bare brug for at komme ud og vise, at jeg godt kan finde ud af at spille fodbold. Og jeg har også brug for at bevise over for mig selv, at jeg faktisk godt kan, og det er ikke bare noget, folk siger. Havde du nogen snakke med din storebror, inden du valgte at skrive med Brøndby? Fordi han har jo også spillet herude, inden han skiftede til Nordsjælland. Ja, det har været nogle altså få snakke, men også meget nødvendige. Vi snakkede blandt andet omkring, hvordan han havde det, da han var herude. Og han havde det egentlig også godt. Der skete bare nogle ting, som gjorde, at han følte, det var bedre et andet sted. Det var i de år, hvor der ikke var en lige så lige vej til førsteholdet, så, ja, som der er nu, at han var herude. Ja. Hvordan har det så været i den her sæson? Nu har du haft lidt problemer. Du har misset de sidste to kampe. Ja. Men indtil da har du spillet hver gang fra start. Så hvordan har det været at falde ind på det her hold og ligesom komme tilbage og være en vigtig del af et hold? Jamen, det har været mega fantastisk faktisk. Jeg føler også, at vi er blevet en stor gruppe. Ikke så mange små grupper rundt omkring, men en stor gruppe, som er god til at hive hinanden op, når noget det går dårligt. Og begynder at kende hinanden meget mere personligt og meget bedre. Sådan, så man også lige tager de ekstra løb på banen, som gør, at man vinder fodboldkamp. Og hvis du skal beskrive dig selv som fodboldspiller nu, altså hvad er du for en type midtstopper? Hvad er din spidskompetence? Ja, min spidskompetence er helt klart min fart. Og så har jeg et rigtig godt overblik, når jeg har bolden. Og så har jeg en god fod, afleveringsfod. Og hvad arbejder du på at blive bedre til? Altså, har du nogle fokuspunkter lige nu? Jeg er helt klart mit venstre ben. Det arbejder jeg meget på for tiden. Sorry, jeg skulle lige have en tår kaffe. I er jo også kommet godt fra start i den her sæson. Jeg ligger nummer 1 i U17 ligaen. Er ambitionen, er det guld? Ja, helt klart. Jeg vil faktisk næsten sige, at hvis ikke vi vinder guld, så bliver jeg skuffet. For vi har så god en overgang, og vi har så mange dygtige spillere, som kan alt muligt individuelt selv. Altså, vi har mange, der kan gøre noget på banen, som mange andre hold ikke kan. Ja. Og for dig personligt, hvad er så sådan målsætningerne for det år her? Det er spille en hel masse minutter og komme helt tilbage til den gamle Lauge, som spillede en hel masse på tidspunkt. Og motivation for dig nu, hvad er det? Kom ind og spille ind på Brøndby Stadion? Ja, helt klart. Det er mål med alt det her. Fedt. Lauge, du skal have tak for at være så åben og fortælle omkring det her. Det var rigtig interessant, og held og lykke med resten af sæsonen. Jo, tak.